Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer det krudt jeg havde fra sidste år. Altså noget af det, da min lillebror kom hjem, så fandt vi så ud af, at vi havde lidt mere. Den. Og den, og den. Og alt andet har jeg vist i en anden film, men det tager jeg også lige med. Der er den her small mine crackling effekt med 15 gram i. Rimelig god. Så er der den her Heart Lake City. Jeg glæder mig til at bruge jer. Jeg kunne ikke helt bruge den sidste år. Vi havde sikkert købt for 1.000. Der er 38,7 gram i. Så den her Silver Cracking Fontane. Der er 14 gram i. Den glæder mig også til at bruge. Så den her. Jeg ved ikke helt, hvad den hedder, men I må godt skrive på beskrivelsen, hvad den hedder. Nem vægt og gram af krudt. 72,2 gram i. Så den er rimelig god. Jeg har affyret en sidste år. Jeg har set, de er rigtig gode. Der er også det her Kina-rør. 8 flotte bombeskud med 46,7 gram i. Så det er rimelig godt. Jeg glæder mig til at bruge det. Min onkel han købte det sidste år. Så ja. Så der er den her. Jeg ved ikke helt hvad det hedder, men I må godt skrive den i kommentaren. Altså hvis I vil. Og der er 175 gram i. Det må jeg også godt skrive, om det er rigtigt eller ej. Så de her knasende kugler, altså cracking balls. Der er 3 gram i. Så ja, de er gode. Og her er et lille trick, hvis I tager tape rundt om her i midten, eller sådan bare almindelig tape eller sådan noget, og tænder den, så bliver det på en måde til en fontæne. Så tænder den, og så tager det lidt tid, og så springer den sådan opad, ligesom en normal cracken. Bare hvor den ikke springer alt. Så har vi det her. T. Hansen Hexyl medium. Larmer rigtig meget. 3 gram i. Og ja, som min ven sagde, det larmer rigtig meget. Så den her Ground Bloom Flowers. 2,4 gram i. Den har jeg prøvet en del af. Dem synes jeg ikke er særlig sjov. Men ja, lige meget. Den her røde en, den fik jeg et sortiment med. Også nogle gule nogen. Dem kan jeg ikke så godt lide. Men ja, der er der. Yep. 4,2 gram i, så dem her cracking balls her, der er nærmest mere i, så den er jeg ikke særlig stolt af. Så den her Jumping Jack Big Ground Sniper Spinner Fail. Der er der 12 gram i. De er også sjove nok, men ja, det er ikke verdens bedste. Så det her, det er ledlys, de er sjove, de er kedelige, men ja, jeg ved heller ikke, hvor meget krudt der er i, eller sådan noget. Men så der, så er der der romerlys, 5 skud, lavet i Kina, og der er 7 gram i. Og det var alt, hvad jeg havde for at vise jer i dag. YouTube, hej hej.